Hos JLM Teknik har vi specialiseret os i at lave kran- og hejseløsninger, som løfter jeres virksomhed til et højere niveau. Vores design og system gør, at I let kan komme rundt med jeres materialer, og vi sørger for, at vores skinner passer ind i jeres produktionshal. Uanset om du skal til en kantpresser, maskinsaks eller laserskærer, så gør vores skinnesystem og løfteåg opgaven let for dig og dine medarbejdere. Pladeløfteåget er trykluftdrevet og fastholder pladen med sugekopper. Pladeløfteåget fås som standard i 300 kg, 500 kg og 800 kg. Du kan let flytte sugekopperne via armen på sugebommen, og hver sugekop kan individuelt forskydes på arme. Samtidig er det muligt at forskyde sideværs. På manøvrehåndtaget er der monteret holder for radiostyring til den elektriske talje, så operatøren sikkert kan betjene både talje og løfteåg. Vi har gjort det sikkert at bruge løfteåget og benytter den europæiske standard EN13155. Der er indbygget en indikator, så operatøren har mulighed for at se, når der er opnået tilstrækkeligt vakuum og holde øje med vakuumniveauet. På den måde kan dine medarbejdere hele tiden holde øje med, hvornår løfteåget er klar, og samtidig undgår du arbejdsskader og ødelagt materiale. Åget er ekstremt brugervenligt og kræver minimalt vedligehold. Vi leverer systemer, som kan løfte helt op til et ton. Uanset vægt og størrelse, kan vi hjælpe med at skabe den løsning, som passer bedst til jer.